Rasmus Nielsen. Det er lidt specielt stadion, det her. Relativt nyt og lidt anderledes udseende. Hvad siger du egentlig til det? Jamen altså, et stadion er et stadion. Det er klart, at når man kigger rundt, så er det rigtig flot bygget, men inden for Kristian, der er det stadig det samme, så det er ikke noget, der sådan påvirker os. Du spiller jo i det bagerste række, og normalt på højre bakken NK. Hvordan skal I gribe kampen af fra jeres forsvarsspillers vinkel? Jamen, vi skal gribe den anden, ligesom vi griber vores Superliga-kampe an, og de andre europæiske kampe. Vi skal frem mod stepperne, vi skal frem og lægge højt pres, vi skal op og vinde dueller. Fra bakkens synspunkt skal vi selvfølgelig også bidrage offensivt. Så jeg synes ikke, der er rigtig noget anderledes. Vi skal bare op og give den gas og frem over stepperne. Europa League ud mod de her ungarer. Hvad er et godt resultat for jer? Jamen først og fremmest så er det vigtigt, at vi holder nullet, og så skal vi selvfølgelig have de udebanemål, som kan gå hen og blive rigtig afgørende. Og hvordan skal I opnå det? Jamen det skal vi, som jeg siger, ved at være fremadrettet, højt pres, offensivt tænkende, men samtidig også defensivt disciplineret. Så skal vi nok få et godt resultat med herfra.